Peki. Påsketilbud i Kvickly. For kun 69,95 får du to lammekøller i Kvickly. Køkkenland fejrer 25 års jubilæum. Så vi giver 25% rabat på en masse køleskabe, vaskemaskiner, opvaskemaskiner, komfurer og meget mere. Så kom ind og tag del i festen. 25% rabat kun i Køkkenland. Lækker mælkechokolade. M&M's. To varianter i et orke af farver. En uden og en med peanuts. I den knasende sprøde M&M-skal. Så M&M's smelter i munden og ikke i hånden. Nej! Hej, skat. Farvel, skat. Startproblemer. Motorstop. Løbet tør eller punkteret. Ej! Med tophjælp er du garanteret assistance inden for en time. Fra kun 156 kroner om året, når din bil er forsikret hos Top Danmark. Kun en halv time for sent. Tophjælp. Ring og hør mere på 44 77 7913. Mandag til fredag fra 38 til 20. Værsgo. 9 forskellige Fun Light. Hele Danmarks læskedrik. Min mor siger, Fun er bedst, fordi der så på kalorier i. Min far siger, Fun er god økonomi, men jeg tager Fun, fordi Fun kan jeg lide. For uden Fun Light kan du nu også få Fun sukkersødet i små flasker. Ja, her i familien bliver vi også træt af alt det møg, de sælger, der ødelægger både ungerne og sjælen. Dårlig mad. Drop det. Efter hende der tvang mig på forældreoverlov, så bliver det mit køkken, ikke? Med de bedste råvarer. God kartoffel, gode porre, med jord på gulleroden og med grønmarmor. Hele familiens plantemargarine. Selv, eller er du medlem af Danmark? Få brochuren og meld dig ind, eller ring gratis 80 30 30 80. Hvorfor nøjes med mindre? Nu Danmarks største udvalg af ost. Til faste lave priser hver dag. For eksempel Président Saint-Paulin nu 13,95. Og Tatar nu 9,95. Få et gratis opskriftshæfte i Superbrugsen. Frisk med det hele, også med prisen. Stryns, så godt som hjemmelavet. Man kan virkelig smage, når den er hjemmelavet. Med de bedste råvarer fra Stryns. Hvis du har problemer med din gamle hårde hvide varer, så kig i Elsals nye forårsavis. Der er mere end 300 Elsals-butikker fordelt over hele landet, hvor du kan se et stort udvalg af miljøvenlige hårde hvide varer og tale med en autoriseret elinstallatør, der kan rådgive dig, så du får det, der lige nøjagtigt passer til dit behov. Elsal leverer maskinen på din bopæl og installerer den, og vi tager selvfølgelig den gamle med gratis. Vær tryg, gå til Elsal, ring og få oplyst nærmeste forhandler. Ops har startet en hundeklub. Som medlem får du bladet Familiehunden 6 gange om året med spændende nyt for 100 mennesker. Og masser af medlemstilbud. For eksempel 7 poser mundgodt for 49,95. Og et havehegn for 199. Du får også en velkomstgave til en værdi af 50 kroner. Få mere at vide om fordelen i Ops' hundeklub og få det nye nummer af Familiehunden tiltændt gratis. Ring på 38 38 34 60 nu. Er du klar med osten? Ja,
var lige 3 timer til. Den er god, ikke? 12 uger. Ja. Og så lige 3 timer til. En kløverost tager den tid, en kløverost skal tage. Før vi fortsætter med udsyn, et kig på TV2 i morgen aften. Reportageholdet går tæt på Guds udvalgte. Hvis Jesus havde prædiket i dag, så havde han haft Hugo Boss-jakke sæt på. Er du fattig, har du ikke noget at gøre med, jamen så kan du ikke udøve indflydelse, du kan ikke påvirke, du kan ikke forandre. Og derfor vil Gud, at kristne skal have penge. Penge eller ej, de nye kristne er her, og de bliver flere. De kæmper mod moralsk forfald og får personlig fremgang. Mød Guds udvalgte i reportageholdet mandag 20.30 på TV2. Inden da mandagschancen og 21.05 i et afsnit af New York Blues. 22.35 er den meget populære kirkegårdforfatter Peter Tilst gæst i her nu. Den forløbende uge